Kom til finale i DM for Minigraver 2014 den 30. maj kl. 10 og besøg Loksam på Roskilde Dyrskue den 30. og 31. maj og 1. juni. Vinderen af de indledende runder i Loksams lokalafdelinger rundt om i landet skal konkurrere i 4 forskellige discipliner i DM-finalen. De 4 øvelser i finalen er afretning, op ad bakke, punkt og prikke samt balanceøvelse. Den af finalisterne, som opnår den bedste samlede tid, kåres til Danmarksmester i Minigraver 2014 og vinder et weekendophold for 2 i Paris til en værdi af 10.000 kroner. I år bliver finalen kommenteret af stand-up-komiker Thomas Wivel. Afretningsøvelsen er en klassiker, som har været med siden det allerførste DM for Minigraver. Her skal finalisterne først koble stelkablet til skovlen. Derefter skal han eller hun føre en jernstang mellem 2 vandrette rør uden at røre dem. Ved berøring høres et dyt, og maskinføreren starter forfra. For hvert dyt lægges der 10 sekunder til tiden. Maskinføreren starter minigraveren og fører skovlen op på en skråplade, hvorefter han står ud af førerhuset og lægger bolden op foran på skovlen og skynder sig tilbage i førerhuset. Nu skal bolden skubbes op i hullet i pladen. Maskinføreren har 3 forsøg til at få bolden i hullet. Efter alle 3 forsøg, eller når bolden er i hul, stilles minigraveren tilbage i startposition og slukkes. Maskinføreren starter minigraveren, løfter skovlen og sætter en kæde i den krog, som er påsvejset skovlen. Maskinføreren skal nu placere kæden i øjet på en vægtklods, som står på en pedestal. Løfte vægtklodsen og placere den i balance på en anden pedestal. Maskinføreren har 3 forsøg. Efter de 3 forsøg, eller når klodsen er i balance, frigøres kæden, og minigraveren stilles tilbage i startposition og slukkes. For hvert mislykket forsøg lægges 5 sekunder til tiden, derudover 15 sekunder, hvis det ikke lykkes at få klodsen til at balancere. Maskinføreren skal forbinde punkterne på tavlen ved at tegne efter de prikker, der er på tavlen. Hvis kridtet knækker, stoppes tiden, mens det udskiftes. Maskinføreren prøver igen, når kontrollanten giver tegn til, at tiden starter. Maskinføreren har 3 forsøg til at fuldføre tegningen. Når tegningen er færdig, eller alle 3 stykker kridt knækket, stilles maskinen tilbage i startposition og slukkes. Den maskinfører, som gennemfører de 4 øvelser med bedste tid, kåres som vinder af Danmarksmesterskaberne for Minigraver 2014 og vinder sammen med titlen et weekendophold for 2 personer i Paris til en værdi af 10.000 kroner. Vi glæder os til at se dig til DM for Minigraver 2014 den 30. maj. Besøg vores stand på Roskilde Dyrskue den 30. og 31. maj og 1. juni. Her viser vi et udvalg af vores maskiner og afholder lodtrækning blandt vores gæster om fine præmier.